Hej alle sammen, og velkommen til et af spillet med PP-tøj inde på GGPP. IP i beskrivelsen. Benja, jeg bag dig. Og vi spiller med Fluxy.dk. Nice. Jeg sagde noget før du præsenterede mig. Ja. Og det er kun de OP derude nu. Det er sådan lidt flæk. Der gør der lægger mig ikke meget. Så er virkelig dårligt til PP. I guess so. Ja, det må man nok sige. Han er vildt om en eller anden, jeg ved ikke. Han har også bare givet dirke. Ja. Lige til klip og tage det klip og p. Hvad er det? Hey, styrter din fucking... shit, man. Hvad vil du, Beto? Kan vi ikke lige team? Og så følge... Eller vi teamer, ikke? Men altså... Jo, vi teamer. Hvor er du henne? Jeg er lige ude foran på kuren. Kuren... Lol, han kan ikke gøre noget. Han kan ikke gøre noget. Jeg kender ikke det her map så godt. Lol, hvem er det, der clean upper? Hvor henne på kuren? Lige når man prøver at komme op. Nå. Det er sen her. Jeg stiller det her kill. Jeg kan se det. Hvor vi nakker lidt. Jamen gør jeg. What? Jeg så, han nakker dig. Okay, der er nogen, der siger, at drop party, jeg ved ikke, om det passer. Men det skal nok gå. Jeg har det mega Slap af. What, den combo, han bomber mig ham der. Hvor er du henne? Jeg er lige ude. Fuck. Ej, gik du af Søren? Nej, altså ude i PP'en. Jeg elsker den her pack her. Med by Fluxy.dk. Fluxy.dk. Det må være syg. Yes. Hun går efter den anden, ham der. Og jeg går efter ham her. Har du lavet det der skin? Jo. Ja, jeg har også lavet det her selv. Eller, jeg ved ikke, om det gælder, hvis man lavede det helt selv for Steve. Jeg har lavet det for Steve. Men det er jo også lavet selv. Lol. Men jeg bliver tit inspireret af spille skins. Hvor er det lige flække en her? Gør du ikke også? Sådan, hvis man ser et eller andet. Jeg kan ikke engang huske, hvad ham der YouTuberen hedder, der har noget, der minder om det her. Han er så... Ej, jeg ved det ikke. Jeg skal nok ikke sige, fordi så siger jeg noget forkert. Hvor jeg får mega cykliks på ham her. Det er ikke mig. Slap af. Team. Nå, jeg har gjort ham her noget engang, tror jeg. Bøn up. Benjamin, vi skal... Bly i spawn, og så... Ja, jeg er lige bag dig. Okay. Lige foran dig. Så kom herhen til mig. Vi skal vise vores flotte skins. Hvor er kameraet? Ja. Nej, det her. Ja, nice. Og bare IPP igen. That noob dog. Kom i så her. Oj. Hvad er det, du laver? Jeg er syg, mate. Du er altså lige på det der. Og jeg går væk. Hey, jeg nakker ham her. Skal jeg hjælpe dig med ham der? Fordi ham kan jeg godt få et bowshot på. Nej, jeg klarer det fint. Siger du? Ja, så der. Jeg siger det. Så er du clean up. Ja, det gør jeg. Hvad er du clean up? For real, Nikke? No. Og vi er ikke racister, hvis der er det. Så vi ved ikke, om det gør, men det er bare noget, der ligger. Så man bare automatisk siger, men... Vi tager bro. Nej, det gør det faktisk på en måde. Det er jo faktisk ikke racistisk at sige. Det hedder det jo. Hvor er du henne, Benja? Jeg kan godt få en liv i ben til venstre. Men jeg har ellers stige her. Skulle vi egentlig overveje at lave tekster væk? Så den der jeg fandt der, ikke?
Skal vi ikke bruge noget, den tænker jeg sådan lidt, og så tage et sigtekorn på, som minder måske lidt meget om Nikovic eller et eller andet. Jo. Så sigtekorn. Vi kan snakke om det, dude. Vi kan snakke om det. Please don't kill me. Jeg skal lige have en rundvisning, kan man sige. I'm done, done, done. Dun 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 dun. Og så kommer bare det der kæmpe team, fordi de er guys, og de er teams, og helt lortet ud. Og dør jeg, fordi der er en bøsse, der kommer efter mig. Jeg tror, jeg tager med de her stof på nu, men ikke det tager nu, fordi at det er ikke det med. Jeg har det mega varmt. Nej. Der er en, der fik mig, der var en mulig dirke nede på PG. Jeg var så tæt på at få det. Skal jeg gå ned og tage det igen? Ja. Jeg skal få det. Wow, der er lige en, der har taget sådan en heks på at vare lige nu. Ja, dø med dig, din fido. Oh my. Han kan ikke mærke mig, ham der. Lol, der var ingen, der kunne få mig. Jo, det var fordi, jeg var en af dem. Nej, det. Jo, vel. Ikke skal du være. Jo, det var. Der er mange. Men er mega. Wow, hacks! Der er en, der one-hitter mig. Jeg havde det der standardgear på. Ja, vel. Jeg var fuld HP. Ham. Fanden, det er one-hit hack, mand. Nej, jeg ved det ikke. Det der var i hvert fald hack. Ja, der er en, der hacker. Jeg fik ham. Godt. Hacker down. Jeg har det bare ikke ramt. Hvor mange kills har du? Der er en, der har... Hvor mange kills har du, spørger jeg, lille Fido? Hvor mange kills jeg har? Jeg har... Det er 165. Og nu griner du. Ja, haha. Jeg har 176. Lord, man kan ikke røre ham der. Nej. Jeg tror, vi tager et æske inde på GG's æske. Ja, men vi fandt lige ud af, at GGPP har lige fjernet æske åbenbart af den grund. Kom nu, Så vi går ind i mini-PvP. Og vi går ind i... versus 1. Eller ja, teams, kan man sige også. Der er 2 versus 2. Er du klar? Er du klar til at få flæk? Ja, det er jeg. Jeg er stok. Sådan der. Et hack. Nej. GG. Lost. Fuck, man. Du var lige ved at få mig første gang. Altså, jeg blev hele tiden teleportet til spawn. Hvad sker der? Sådan noget. Kan du ikke lige vente? Jeg skal lige sætte min inventory sådan der. For lige har 11 pil. What? Halvt HP eller sådan noget. Nej, det der gav ikke nogen mening, Benjamin. Du stod helt stille, ikke? Og så står der You Lost, og så røg jeg ud. Jeg var midt på. Ja, du stod også helt stille på det tidspunkt. Det er lækkende. Det var galt, det forvirrer mig. Der. Så, nu har jeg din plads, så skal jeg se, om det gør jeg mig bedre. Nøj. GG, Ja. flok til. Tag igen. Endelig vandt jeg. Er det ikke tredje gang? Nej, jeg ved det ikke. Det var det 3 gange spiller. Jeg tror, vi kan godt slutte snart, at jeg dør til Flox igen.
Så den her skal nok gå 4 timer lang. Nej, det håber jeg ikke lige på, at... Ja, det sker så too fast, men yes, let's go. Ja. Et liv. Gik i hacks, Benjamin. Ja, I know. ILM. Prøv at se, jeg bliver fucking teleportet til spawn. Hvad sker der? I don't know, Fluxy. Yes. Et andet map. Fuck, er det for net? Nej, lag. Sådan her. Så skal vi se min FPS, og så tjekker man lige, og så kan man sådan her, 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 og så sådan her, sådan her. What the fuck? Fluxy. Du kan klikke så hurtigt, det er det, der er fucking skyd. Ja. Jeg får combos, du klikker hurtigt. Jeg var spændende for det første. Men jeg er aldrig meget. Yes. Wow, lækker vi der. What the fuck? What? Hvordan kunne du få mig under broen? Det vil jeg også spørge om. Ej, den her server, den er lækker. Ja, skal jeg begynde med den. Skal vi begynde på... Nej. Hvad er der? Fluxy, John, den server igen. Ej, du sagde jo, at den er lækker. Ja, men det gør den jo for begge to, så det er mega fair. Nej, det er jeg. Jeg er varmt. Det kan godt være, at det er eller det er sommer. Det er også Du er ikke, hvor meget sløder lige nu. 20. What the bow spam, altså? Det er både spam og 7. Ikke Fluxy. Hvor mange liv havde den? 2, 1 eller sådan noget. Så skal jeg se på recordingen. Jeg tror ikke engang, man kan nu at sige det. Jeg kom til at tabe min fishing rod. That's not good. Det pige. Nej, hvor... Jeg kan... Seriøst, du bogspammer helt vildt. Ja, jeg har ikke nogen word. Hvad skal jeg gøre? Nej, Fluxy, det er sådan noget, du har en word, men jeg får komme under ved dig. Jeg lægger fuldstændig. Ja. Jeg tjekker min FPS. 148, what the fuck. 205. Yep. Havde jeg også kommet op på de der 200 FPS, man plejer. Og push-recorder. Når du godt huske, at jeg havde 60 FPS, ikke? Altså samme computer. Det der... Fuck. Okay, jeg lavede faktisk en lille... Wow, jeg havde 9,5. Eller jeg misker en halv liter. 9,5? Ja, jeg misker en halv... Jeg misker godt en halv liter, da jeg nakker der. Men jeg prøver faktisk også at lade dig vinde der. Ja, rigtigt. Og så fandt du mig. What the fuck? Du kan ramme mig hele her? Ej. What the fuck? Benja har lært at ramme. Ja. Okay, vi laver no bow and fishing rod challenge. Okay, so only sword and armor. Prøv at se, man bliver hele tiden teleportet til spawn. Jeg ved ikke hvorfor. Only armor. Og sword. Jeg er jo klar. Nu har det bare med dit og klik. Og have low ground. Nej, jeg kan klikke. Nej! Okay, og det betyder så... Hvor meget liv? Det kan du ikke engang. Ja, det tjekkede jeg ikke engang. Okay, vi skal lige have... Jeg havde 12 mere. En last fight. No armor challenge. Og kunstvær og no armor challenge. Er du syg i hovedet? Ja. Det er sådan en one-hit eller et eller andet? Nej, okay. Og det eneste, hvor det er svært... Det eneste, hvor det er svært. Nej, okay, aller sidste gang, sorry mate, men aller sidste gang. Nej. Okay, den her gang. Ja, jeg slapper af. Hvad gør vi nu? Only bow, kun bow. Og ikke noget armor? Nej, eller jo, også armor. Kun armor og bow. Okay. Go. Og ingen water, ingen svær. Hvad hvis man ikke har flere pile? Så slår man med hånden. Så er det jo også only... Ja, men stadigvæk, det er jo bue, der til her.
Og jeg blev pizza tilbage. Jeg er heller ikke. Men du fik lige nogen af jer 3 HB. Hvor mange er du? Jeg er 9 HB. What the hell? Okay, hvad sker der? Jeg dør nu. Halv HB! What the? Nogle gange så skader du bare slet. Okay. Tak fordi I gad at se med alle sammen, og husk at like, subscribe og alt det der, og der vil være link i beskrivelsen til Fluffy.dk. Og vi ses bare den gang. Stå her. Vi ses en gang. Hej hej.